Tobias, velkommen til Esbjerg og til EFB. Hvordan føles det nu at være en del af klubben? Tusind tak for det, for det første. At være en del af en så stor klub som Esbjerg er veldig stort for mig. At jeg fik muligheden også. Og så handler det bare om at gribe muligheden, når man først får den. Du er midtbanespiller med et primært defensivt skær over dig. Kan du prøve at sætte lidt ord på dig selv som fodboldspiller? Nej, det man kan regne med at få ut av mig på fotballbanen er vel en del fysiske ting. Vinne dueller, vinne andre baller, spille ganske enkelt, men primært vinne baller for laget, så vi kan spille fremover. Og så er det jo ikke landet fra den ene dag til den anden. Du har jo trænet med i en god tid, og dermed dannet dig et indtryk af klubben, faciliteter og holdkammerater. Hvad tænker du om det hele? Nej, jeg var jo her en ukes tid, som du sagde, og fik et veldig godt indtryk af både klub og spillergruppe og trænerapparat. Og fandt ud af, at kanskje den fodbolden her passer mig bra, med tanke på, at det er 4-3-3, græsbane. Jeg tror, at dette kan blive veldig bra. Og nu venter der så en måneds tid med holdet herude på træningsbanen, inden det bliver alvor, og der står point på spil. Hvad forventer du der af de kommende uger i første omgang forårssæsonen? Nej, de kommende ukene så bliver det jo fortsat med hard træning og bygge et grundlag til sæsonen, og så er det bare at angribe den sidste halvdel af sæsonen, sådan som guttene har gjort før nu. Ta flest mulige poeng og prøve at gøre det så godt som muligt og kanskje gå op.